gosh. So man, I think shit, but oh, die. Go back. Back to the hardest. Du smadrer bare ved røven af mig. Og så tror jeg, du glitcher ind i mig eller sådan noget. Ja, det så jeg godt. Der er ikke endnu slip på det der. Hva? Ja. Nej, men jeg sad fast i karusellen. Oculus Rift med piskesmæl. Det lyder af med nederen. Så dig sgu da. Åh, oh, shit. Some scenery. Ej, du er lige bagved mig næsten. Ah! Så drej sgu da for helvede. Lort det, Renault. Bare skridende sidelæn senere. Nå nej, sgu da! Ja, nu er jeg et lille karusel. Nej, så skal jeg fuck op lige her. Jeg skulle heller ikke. Jeg kører 160, 170, 180, 200, 210, 215.
201 ligger den bare på. Kører du 230? 220! Cirka jeg skal stige 4. Du ligger lige bag ved mig. Nej! Okay. Nej, jeg ligger på siden. Nej. Ah! Hvad? Der er 10 laps. Shit. Hvad var det? 10 minutter?